Det vil være fornemt. Du må lige kun lide den. Jeg tror ikke, jeg er på vores bedste bedre. Det kan godt være, at hun alle halvdelen op, når hun ikke får lov til at være. Nu er det jo en semifinale. Det er tidligt. Sandra, hun måske også lige at vide, at hun ikke måske pusser ben. Jeg så stig før. Ja, deroppe. Ja, deroppe. Yes. The extra points is did you went out? Hung. Huh? Did you went out? Hung or? If he went out? I don't know, no. But the extra points came on, no problem. Oh, it's really hard to go. Hockey can out. For a go out, or what? Yeah. Men det er ikke os, der skal gøre det. Nej, det er ikke os. Vi sidder og sætter med korten. Jeg vil låne de næste to kampe, Arne. Det er rimelig flink, men jeg er